De to søstre, Malou og Malene Sofie Vestendal, har travlt. Så travlt, at selvom de er på besøg hos deres forældre, går tiden med at forberede sig. På onsdag starter modemessen nemlig, og her skal de udstille deres bud på sommermoden 2010. Sammen har de tøjfirmaet Dansk, og på årets modemesse skal alt være klar. Det er nemlig her, kunderne skal findes. Så alt skal være perfekt. Hele kollektionen skal jo ligesom, det er jo det, det er jo vores liv. Det er jo der, hvor vi skal tjene nogle penge. Så det er klart, at vi skal sørge for, at den er helt klar til at vise til vores kunder, som kommer ud på messen. En ny undersøgelse fra Dansk Detail viser dog, at forventningerne skal skrues lidt ned. De har spurgt 200 butikker, om de forventer at bruge flere eller færre penge, når de indkøber tøj på modemessen. Og svaret er klart. Den viser, at 70% af butikkerne vil købe mindre ind end den modemesse sidste år i august. Copenhagen Fashion Week frygter dog ikke, at salget til de danske butikker vil få den helt store betydning. Heldigvis eksporterer vi jo 80% af dansk designet mode, så jeg går ud fra, at modevirksomhederne de klarer den. Dansk Detail mener dog ikke, at det er alle, der bliver ramt af krisen. Det vil i første omgang blive de mange mindre leverandører. Butikkerne vil handle med færre leverandører, end de har gjort tidligere, og dermed koncentrerer de indkøbet på færre leverandørvirksomheder. De dystre nyheder slår ikke de to søstre af hesten. Det er bare med at gøre det bedste, man kan. Man skal ikke tænke så meget over det heller, fordi at, du kan ikke lave det anderledes nu. Så hvis du fra starten af udsender negative energier, så får du negativ feedback. Så det er, man skal bare tænke positivt, og så får man det bedste ud af det.